Hej, jeg hedder Christina. Jeg hedder Sasha. Og jeg hedder Christel, og vi er Virum Julehjælp. Jeg startede Virum Julehjælp sidste år, da jeg kunne se, at med stigende priser, inflation og alt, hvad der ligesom startede sidste år, at der formentlig var et behov i lokalsamfundet for, at vi kunne hjælpe hinanden med julehjælp. Og sidste år fik vi samlet over 20.000 kroner ind. Og i år skal vi have endnu mere. Og jeg tænkte, hvis vi kan brede det længere ud, end vi gjorde sidste år, så kan vi samle endnu mere ind og få endnu flere ansøgere. Vi samlede ind til 12 ansøgere sidste år, 12 familier. Ja, og ansøgerne er i gang med at tjekke ind? Ja, der er plads til flere endnu. Så mangler du noget hjælp, så skal du henvende dig. Og vil du give noget hjælp, så skal du endnu vigtigere henvende dig. Vi skal også bruge mange flere penge, så... Der er masser af tid at melde ind i gruppen Virum Julehjælp på Facebook og følge indsamlingen og være med til at støtte. Ja, der er MobilePay-nummer derinde, og der vil være et barometer, som man kan se. Følg med i, hvor meget vi har samlet ind. Og sådan får vi alle lokalt en glædelig jul.